Jeg står i gården på Designmuseum, som har rullet den digitale løber ud i forbindelse med Copenhagen Design Week. Tæppet hedder Reflected Image og er en spejling af museets meget smukke rococo-facade fra 1700-tallets Frederiksstad. Og spejlingen er så lagt ned i et digitalt farvet tæppe, som egetæpper har forestået. Og det med spejlingen i sig selv er jo en meget enkel øvelse. Men i den her forbindelse har det været vigtigt at vise, at den digitale verden kommer af et eller andet. Og den kommer blandt andet af alle de skatte og al den arv og al den kultur, der er inde på Designmuseum.